Hej og velkommen tilbage. Hvorfor har jeg tykket gummi i munden? Jeg siger lige ned i min skraldespand. Der var det. Lige der, mand. Det er min skraldespand, sådan. Ja. Jeg vil i hvert fald lave sådan en lille bitte haul, for jeg har fået nogle forskellige ting og sådan noget, så jeg købte det selv, og så har jeg været i Netto i dag, hvor jeg har fået én ting, det lyder sådan. Jeg vil lave flere ting, men det er bare sådan en lille bitte haul, jeg lige laver. Det kommer ikke til at vare ret lang tid, men ja, lad os lige bare komme i gang. Ja, og hvis jeg starter, så har jeg købt to af de her Daim her i, jeg tror, det var i Bacta, tror jeg. Ja, Fakta, hvor jeg købte dem her, og de kostede kun 8 kroner for en, så ja, så den købte jeg i hvert fald. Og så købte jeg sådan en Mentos pakke her, det er fordi, at jeg på kostskole, som jeg har fortalt jer i min opbrugte produkter, men der købte jeg i hvert fald også det her i Netto. Det er jo sådan for mentorskumfi, så har jeg der chikgummi. Og så kan vi også den her. Jeg kan sikkert holy shit. Mabu Daim. Jeg kan simpelthen ikke. Eller bare Mabu. Jeg har godt noget. Ej, det smager mega. Og jeg er rigtig godt i det. Det næste jeg fik, min mor havde købt til mig, da jeg kom hjem, jeg fik, det var den her. Så sådan, limited edition Dove Beauty Blossom Cream. Ej, det er sådan en limited edition, og den dufter så godt af blomster. I love it. Og så den sidste ting, det er den her. Det er sådan en sandexin, som jeg viste jer før. Og det er fordi, jeg har brugt min anden en op. Ja. Jeg elsker lige den her. Så. Det var ja. Mit lille hål, jeg sagde, det vil ikke blive ret langt. Så ja, men tjek min andre video. Og så ses på min næste video. Hej hej.